Ja, jeg vil gerne snakke om velfærdssamfundet med henblik på det sundhedsvæsen, vi har i Danmark i dag. Siden år 2002 har man fået mulighed for frit sygehusvalg, og det har givet patienter ret til behandling på private sygehus, hvis f.eks. det offentlige sygehus har en for lang venteliste til at tage vores patienter ind til behandling. Der skal fremlægges initiativer, som skal imødekomme de stigende sundhedsudgifter, som i fremtiden kan komme, da udgifterne kan føre problemer med sig. Det kan blive udfordrende videre ud i tiden i forhold til vores velfærdsmodel og den stigende liberalisering. Den kan få konsekvenser for de patienter, som ikke selv har råd til at betale for deres behandling i det private. Og hvis de ikke kan betale for det, så vil det selvfølgelig medføre store uligheder i samfundet. Så min problemformulering er, at i hvor høj grad vil markedsgørelsen af det danske sundhedssystem hjælpe os i forhold til de stigende udgifter, og hvilke konsekvenser kan det få? Min problemstilling er ligeledes. Hvad ligger der i markedsgørelse af det danske sundhedssystem? Vil markedsgørelsen skabe en ulighed i sundheden, og hvilke konsekvenser vil det få for den danske velfærdsmodel? Og som svar på min første problemstilling, så kom der i år 2002 en ordning fra det daværende borgerlige regering om et udvidet sygehusvalg. Og det udvidede sygehusvalg giver patienterne ret til behandling på det private sygehus, hvis man fx stod på venteliste i det offentlige sygehus i mere end 2 måneder, så siger det her udvidede sygehusvalg, at man har ret til en behandling på det private sygehus. Og en behandling at den er betalt af det offentlige sundhedssystem, fordi at man har stået og ventet og ikke rigtig er kommet til en behandling. Og i år 2007, der blev den her frist på 2 måneder nedsat til kun 1 måned. Så det vil sige, at man nu efter 1 måneds ventetid i det offentlige er berettiget til en behandling på et privat hospital. Men senere så blev den her ordning om det udvidede sygehusvalg kritiseret, fordi at der blev åbenbart flyttet for mange penge fra den offentlige sektor til den private. Man kan se, at i år 2007, der er det kun 3% af alle de operationer, der er blevet foretaget i det private regi. Og det er jo ikke ret meget, når man tænker på, at der er en udgift for 1,2 milliarder kroner i år 2008. Og den her stigning af udgifter i det private, den er steget markant, fordi i år 2002, der havde de private sygehus en udgift på blot, kan man sige, men dog mindre. De havde en udgift på 80 millioner kroner. Markedsgørelse af det danske sundhedssystem omhandler også, at arbejdsgiverne blev tilbudt af staten at købe skattefrie private sundhedsforsikringer til deres ansatte. Og det bidrog jo blandt andet til nedsatte ventetider, det vil sige, at deres ansatte kunne komme hurtigere i behandling, så de kom hurtigere tilbage på arbejdsmarkedet. Det vil sige, at der var nogle borgere, som fik den her sundhedsforsikring betalt. Og der kan man så sige, at den borgerlige regering har implicit forsøgt at gøre markedet til fordelingsmekanismen af velfærd. De forsøger jo at flytte pengene, eller fordelingen af pengene fra staten til markedet. Det vil altså sige, at de prøver at flytte pengene fra det offentlige til det private, fra det offentlige sygehus til det private sygehus. Og set ud fra bilag 3, så kan en af problemerne ved at staten er fordeling af velfærd, det kan være omkostningspresset, der er for staten. Fordi ifølge overvismand Hans Jørgen Vita Jacobsen, der kan opstå et hul i statskassen på omkring 54 milliarder kroner, som følger af de store voksne sundhedsudgifter, altså nye og dyre behandlingsformer og nye krav til sundhedsydelser. Og han opfordrer her, Hans Jørgen, til at politikerne skal gøre noget ved dette. Så min sammenfatning af det er, at markedsgørelsen af det danske sundhedssystem vil altså sige, at pengene bliver flyttet fra staten til markedet, altså at det danske sundhedssystem i højere grad går fra det offentlige til det private sundhedssektor. Ifølge Jakob Axel Nielsen er der ikke uligheder i vores samfund. Sundhedsforsikringerne de vil fremstille et eksempel på et A- og et B-hold i sundhedsvæsenet, og A-holdet det består af en lille eksklusiv elite, som har råd til at betale de her behandlinger i det private, og B-holdet det består så af den restgruppe, som ikke har råd til at betale en behandling i det private sundhedssektor. Men regeringen vælger at udbrede det private sygehus, så det bliver mulighed for resten af befolkningen, altså for alle at få den her behandling.
Der er bare det problem, at A-holdet, som bruger det private sundhedssystem, det er dem, som har penge, eller dem, som får betalt deres sundhedsforsikring af deres arbejdsgiver. Og så kommer problemet i, at f.eks. pensionisterne, som jo ikke går på arbejde, eller de arbejdsløse, som ikke har et arbejde, de har ikke den her arbejdsbetalte sundhedsforsikring. Det vil sige, at de kan aldrig komme op på lige fod med de arbejdere, som får den her betalte sundhedsforsikring. Og der ser man en ulighed. Og man kan sige, at det ikke er let at finde et arbejde, hvorpå arbejdsgiveren vil betale for sundhedsforsikringen. Man kan faktisk se ud fra bilag 4, at man skal have en årsindtægt på mere end 300 til 500.000 kroner, for at arbejdsgiveren vil betale. Der er i hvert fald størst chance for, at de der vil betale. Det vil altså sige, at de ressourcesvage, de arbejdsløse, pensionisterne, det vil være dem, som du ender med at se på de offentlige sygehus, mens lederne og de andre lønmodtagere, det vil være dem, som dominerer på privathospitalerne. Og det vil være dem, som har en betalt sundhedsforsikring af deres arbejdsgiver, fordi de får en så høj løn, at deres arbejdsgiver gerne vil betale for dem. Så markedsgørelsen vil skabe en ulighed i samfundet, da de mennesker der uden arbejde, de ikke får tilbudt en privat sundhedsforsikring, betaler deres arbejdsgiver. Og der vil være mange tilfælde, hvor de ikke selv har råd til at betale for en behandling i det private. Og derfor så vil de være nødsaget til at benytte sig af den offentlige sundhedsvæsen. Og der kommer de højt uddannede eller højt lønnede arbejdere, de kommer med en betalt sundhedsforsikring, og de kan frit benytte sig af behandlingerne i private. Og det gør også nogle gange, at de hurtigere kan komme til behandlinger, eftersom at i det private eller i det offentlige, der kan du så få en hurtig privat behandling efter 2 måneder, men i det private, der er behandlingerne som regel hurtigere end det offentlige. Og i det private, der er som regel også mindre patienter til et større overskud af personale, hvor at de private eller de offentlige sygehus, de har måske flere patienter til lidt mere presset personale. Og så er vi nået til min sidste problemstilling. Og her der ses bilag 5a, hvor man kan se, at vores sundheds- og medicinudgifter, de vil stige stødt, hvis vi ikke ændrer vores sundhedssystem. Og øverst i statistikken, der ser man vores sundhedsudgifter i procent af bruttonationalprodukt i år 2003, der kan vi jo se, at Danmark her ligger på 9,0, og i år 2006, der ligger den så på 9,5, og i år 2007 ligger den på 9,8. Så der kan man jo se, at den bliver ved med at stige og stige. Og her der ses tabel 5a, eller bilag 5b, som viser en samlet medicinudgift af BNP i år 2007. Og her synes jeg, det kunne være spændende at sætte Danmark op mod USA. Danmark har medicinudgifter på omkring 0,7%, og USA har 1,8, eller 1,8 selvfølgelig. Og der kan man se på statistikkerne, at Danmark ligger væsentligt under eksempelvis USA's procentvise udgifter. Der kan man se, at USA bruger mange penge på sundhedsvæsenet, som dækker udgifter såsom medicin. I til forhold, hvad de opnår, herunder hensynet til levetid og helbred, sat i perspektiv til Danmark, hvor Danmark bruger mange penge og ressourcer på den enkelte, altså det enkelte menneske. Og vi besøger Danmark at skabe lige vilkår for alle uafhængige af arbejdssituation og indtægt. Altså vi har mere lighed i Danmark på grund af det universalsamfund, vi lever, hvor USA lever et residualsamfund. Så kan man se, at vi forsøger at give alle en rigtig god behandling i Danmark, og vores medicinudgift er væsentligt lavere end USA. Og til det, der kan bilag 2 understøtte hermed, at den tidligere sundhedsminister Axel Jorn udtaler eller siger om lighed eller mangel på lighed i det danske sundhedssystem. Han påpeger, at i Danmark der er det ikke en ulempe at være ressourcesvag, altså ikke have så mange penge eller ikke være i den højeste socialgruppe, da der altid vil være en hjælp at hente hos det offentlige, her med henblik på det offentlige sundhedssystem. Eller der er også altid en hjælp at hente hos de private sundhedsvæsen, bare godt nok efter den der måneds ventetid. Markedsgørelsen af det danske sundhedsvæsen kan dog stadigvæk have konsekvenser for de ressourcesvage borgere, eftersom, som jeg nævnte tidligere, en arbejdsløs ikke har en arbejdsgiverbetalt sundhedsforsikring.
Det kan dog understøttes af bilag 4a, der viser en ulighed blandt de forskellige socialgrupper i Danmark. Dog har skattefritagelsen i 2001 gjort, at flere lavtlønnede danskere har fået tilbudt en arbejdsgiverbetalt sundhedsforsikring, hvilket på længere sigt skaber færre udgifter til det offentlige sundhedsvæsen. I Danmark der er det jo staten, der er det centrale, og det er den, som deler ressourcerne ud til folket. Og når staten som det centrale i Danmark ønsker at lave en ændring, som vi jo måske ønsker her med privatisering, der bliver vi også påvirket af markedet, da det ligesom er det, der giver staten i visse tilfælde en vis modspil, såsom at lave privatisering, altså f.eks. at lave privathospitalerne, hvor der er kortere ventetider og mere tid til den enkelte person og patient, grundet flere ansatte, da der er flere ansatte i den private sektor. Men den private sektor omhandler kun penge, og det er en forretning i kontrast til de offentlige hospitaler, hvor det ikke omhandler penge alt sammen, men hvor det rent faktisk omhandler vores samfund jo. Og det her sætter folk i et valg, som kan og er med til at skabe ulighed i Danmark, med henblik på det danske sundhedssystem i Danmark, eller befolkningen i Danmark lige pludselig skal stå over for et valg, vil jeg have det private, eller vil jeg have det offentlige. Så naturligt nok, nu mindre effektivt vores offentlige sygehus bliver i forhold til privathospitalerne, nu bedre behandlinger ved samfundets velstillede borgere, i forhold til pensionister og arbejdsløse. Altså de velstillede borgere kan få det, enten om de selv har pengene, eller om de har en privat forsikring betalt af deres arbejdsgiver. Og så kan man jo sige, at man vil have en privatisering af sundhedsvæsenet, som der ses i USA. Der er en fordel at det vi har i Danmark, at der er en fordel for vores befolkning, det er, at folk altid kan få hjælp. Og der vil privatiseringen måske vælge nogle mennesker, at de ikke vil tage et lægebesøg, hvis de skal til at betale for det. Og det kan på længere sigt give farligere sygdomme eller farligere skader, fordi folk simpelthen vælger et lægebesøg fra, på grund af, at de ikke har penge til det. I bilag 3, der siger overvismanden, at en løsning på disse markante stigninger af sundhedssystemet, det kan være privatisering. Men man skal stadigvæk tænke på, at f.eks. som i USA, hvor vi ser den her privatisering, der bruger de så mange penge på, altså millioner dollars for reklame, og hvor det enkelte privathospital og opbygning, og det skal se pænt og flot ud, for at folk de vil vælge lige præcis det hospital. Hvor man ser, at USA de bruger 60% flere penge, end vi gør i Danmark på vores sundhedssystem. Og hvor man ser, at resultatet af de to behandlinger, der sker i henholdsvis Danmark og USA, den er nogenlunde samme. Så derfor så er det vigtigt, at vi i Danmark skal tage stilling til, om vi ønsker, at vores sundhedssystem, om vi virkelig ønsker, at det skal fortsætte med den socialistiske tankegang, som vi har nu, hvor vi er omsorgsfulde, og vi er ligestillet med alle, og alle skal have hjælp, og det skal være muligt for alle, eller om vi ønsker, at alt det skal effektiviseres til en ren pengemaskine, som vi har i USA. Altså man skal tænke på, at i USA der er sundhedssystemer og firmaer, og de bliver drevet af penge, og penge er det vigtigste for dem. Vores sundhedssystem, det er baseret på liberalistisk tankegang, og sundhedssystem så privatisering og fordel af de ressourcestærke, de som har råd eller mulighed på anden vis for at betale de her forsikringer. Og det kan man godt forvente, det bliver et stort problem for en stor befolkning af Danmark, eftersom vi ikke alle sammen er lige rige eller fattige. Så derfor så er det vigtigt, at vi nu overvejer, om vi ønsker privatisering af det danske sundhedssystem, da det kan medføre endnu større ulighed i Danmark, og vi skal overveje, om vi ønsker et residualsamfund, som de har i USA, eller om vi er rigtig, rigtig glade for den socialistiske tankegang, som vores samfund er bygget op på. Vi skal tænke på, at vi har lighed i Danmark, og at alle fortjener en behandling uanset indkomst og placering i samfundet, og privatisering af sundhedsvæsenet kan have konsekvenser med henblik på vores velfærdsmodel. Konklusionen er her, at et af problemerne ved staten som fordeling af velfærd er omkostningspresset for staten, og en privatisering vil helt sikkert sænke udgifterne, statens pt. Står til regnskab for. Og skal vi være opmærksomme på, at vi går mere hen mod et residualsamfund end den liberalistiske tankegang, som vi har i Danmark nu. Og skal vi være opmærksomme på opdelingen i samfundet, som går ud på, at de ressourcestærke vil drage størst fordel af privatiseringen.